Jamen, vi sidder nu på Malmø Centralstation. Vi stod meget tidligt op i morges og tog med båden kl. 6:30. Har været i Ystad og sidder nu i Malmø. Og i Malmø skal vi vente i 3 timer. Så skal vi med et lyntog videre til Stockholm. Og der har vi et halvt times skift med et sovevogn, der kører til mod Bjørkliden. Troppen vælger så at springe af, når vi kommer til Kiruna. Der skal vi videre med en bus, men det bliver så først i morgen. Så det her, det er så den første del af rejsen, og vi møder rigtig højt. Vejret er egentlig okay, i hvert fald rigtig godt rejsevejr. Så vi ser frem til nogle rigtig fede dage i Sverige. Alt i alt når vi vil op på omkring 11 dage totalt set. Så det kan næsten ikke være bedre. Hvad kunne man mere drømme om at bruge sin ferie på, end at tage med sine bedste venner og unge mennesker med fuld på energi. Det ud i den store natur, klare sig selv. I rygsækken har vi pakket alt, hvad man skal bruge. Der er et hotelværelse, der er simpelthen de bedste restauranter. Jeg forestiller mig egentlig, at vi kommer hjem måske lidt lettere, end vi tog afsted, men det meste har jeg nok smidt fra rygsækken. I øjeblikket så ligger rygsækkenes bagage og svinger lidt imellem 15 til 25 kilo, inklusive vand og ikke mindst Loganbrød, som var en del. Og så er der så fyldt op med frysetørret mad, og hvad man ellers kan finde af havregrynsprodukter. Så menuen, den er helt i vinkel. Så tænd for Roger over, vi vender tilbage på et senere tidspunkt. Jeg vil bare spørge om, hvorfor der står røde på den sorte. Der står røde på den sorte. Ja, det er fordi at... Til de farveblinde. Denne mikrofon er rød. Ja. Bare for at snyde dem. Jeg elsker rød. Det er faktisk det er et australsk mærke. Ja, det er også et meget flot rødt tog, der er derovre. Ja. Det skal være sort. Ja, men det er fordi, der står røde på mikrofonen. Det er til farveblind, så de kan se, at kameraets mikrofon er rød. Nå, lad mig høre. Glæder du til at komme afsted? Og vandre 130 km. Jeg synes lige, jeg har fordoblet den med 10 km ekstra. Ja, plus minus, ikke? Vi kan gå lidt længere, hvis I synes. Hvad glæder dig mest til, Tobias? 180. Til når vi kommer hjem. Nej, til når vi kommer til det der hospital, ja. Hotel. Vandrehjem. Nå, i Abisko? Yes. Så er det hele overstået? Ja, og der er dejlige hytter, og der er bad og mad. Og... Ja, måske. Så vi önskar en trevlig och behaglig resa. Och så är det här hämtet. Welcome aboard this train 94 takes up north of Sweden and Julia Nordic as the final destination. We now come out and see your tickets. We will... Og det er så den 3. juli. Vi er nu på vej mod Kiruna, og klokken den er lidt over 7. Og vi har aftalt morgenvækning kl. 7, inden vi skal spise morgenmad kl. 8. Herinde i rummene fra 51 til 56, der har vi rummet på 7 liggende, et 4-mandsjak og et 3-mandsjak, og nu skal de så vækkes. Godmorgen! Nå, sikke friske de er. De er simpelthen friske. De har altid ligget og ret hårdt, stort set siden kl. 3 for at være klar til at komme videre på dagens tur. Jeg er sur. Jeg har glemt noget vigtigt. Der er nogen, der er sure, nogen, der er glade, men totalt set så har alle sovet rigtig godt. Og Krøjer, nej, er det Valdemar? Valdemar kommer ned i en ekstra seng, så der er ikke nogen, der har ligget på gulvet, selvom det var aftalen.
Jeg tror faktisk kun de har brugt 2 af sengene, hvis jeg skal vurdere det hele. Så næste gang, så kan vi faktisk få hele troppen hen i det her lokale. Det bliver billigere og billigere, når vi skal på tur. Sikke mange kasser. Jeg kan få min egen kupé måske. Så spændende. Nå, har I sovet godt? Ja. Er det ikke dejligt, når toget sådan ruller? Og man hører sådan lidt musik fra det der nye band, hvad det hedder? Toei. Ja, men nu skal I have lov til at vågne op. Men klokken er lidt over 7, og det var ikke så længe, før vi skal spise, så I skal til at pakke jeres ting og rette sengen. Okay, vi ses om lidt. Er du klar? Bip! Nej. Hvad vil du gerne vide? Om du er klar til at gå en helt stor vandring? Den helt store vandring? Ja, selvfølgelig. Bliver jeg ikke mere klar. Nej. Og fødderne er i orden? Indtil videre. Sådan ser friske fødder ud. Så må vi se i aften, så er det nok en lidt anden historie. Men vi tager nærbilleder af dem senere. Yes. Before and after. Lige præcis. Så, men det har jo været dejligt at sove i en seng i nat. Så det har vi nyt. Og det bliver dejligt igen om 10 dage. Så er det nok total luksus, kunne jeg forestille mig. Så, men jeg glæder mig også til at komme i gang. Få prøvet af og se, hvad der sker. Det bliver spændende. Ja. Og gået et par kilometer. Lige præcis. Få spist det først frysetørret mad og noget. Det bliver også spændende, hvordan det smager. Jeg har ikke smagt så meget af det, så det bliver spændende. Klokken den er 7:15. Vi havde morgenvækning i dag klokken 7, hvor at den ene gruppe var meget frisk, og den anden var noget mere søvndrukne. Vi har lige passeret en elko, der stod og græssede, morgengræsset herude, og gjorde sit morgentoilette. Klokken den nærmer sig morgenmad. Voksengruppen fra Lab har kun gjort, at vi spiser klokken 8, og det plejer at være rimelig punktligt, så det er jeg ret sikker på, at vi gør. Vi har dog valgt at tyvstarte lidt. Kenneth havde medbragt lidt wienerbrød op fra Jensen, og så har vi drukket en kop kaffe. Så vi har lige lagt bunden, og så lige om lidt, så regner vi med, at labgruppen kommer med æg og bacon, og hvad der hører til sådan en god gammeldags British breakfast. Klokken 10:05, der er planen, at vi kommer til Kiruna. Der skal vi springe af toget og skifte til bus nummer 92, som kører 10:55 sharp, så vi krydser lidt fingre for, at toget ikke bliver alt for meget forsinket. Vi er ved at blive lidt bekymret, for dels i nat lå toget stille ret længe. Det var meget dejligt for at sove, men når det så også lå stille, når man vågner næste gang, så bliver man lidt bekymret. Men vi håber, at vi ikke er kommet alt for meget bagud tidsplanen. Tanken var, at vi skulle passere Polarcirklen her kl. 10:28, og da klokken er 10:48 nu, så er det i hvert fald umiddelbart 20 minutter senere, og nu stopper toget endnu en gang. Jeg tjekker lige, om det er en LK igen, der passerer sporet. Nej, det er Hanne Hook. Hanne Hook er lige gået ud og stoppet toget. Jeg tror, de vil have fred og ro til at producere kaffen. Vejret? Jamen, der er 18 grader. Solen skinner fra en næsten skyfri himmel, dog lidt lettere overskyet. Men det gør bestemt ikke noget. Vi kommer nok ikke meget nærmere det ideelle vandringsvejr. Så lige nu kan vi egentlig ikke andet end bare at håbe, at der snart sker noget rigtig kraftigt, så vi kan komme af toget og komme videre på vores færd. Hvad så, Kenneth? Er du klar? Vi er super klar. I Kiruna med det mest pragtfulde vejr. Dog ingen strålende endnu, men er tæt på. Ja. Så En stor udfordring. ja, der ligger uden for os, ikke? Men det er vi jo vant til. Det er bare at tage det med en grænsalt og så afsted. Lige hurtigt nogle instruktioner, dels hvad der skal ske. Det er sådan, så 10:55 så kører bussen herfra. Vi behøver ikke at være bekymrede for, at vi ikke kommer med, fordi der er pladsgaranti. Vi har spurgt på, om vi kunne bestille pladser. Det kan man ikke. Til gengæld, hvis vi fylder bussen op, så sætter de en ny bus ind. Så der er ikke nogen, der skal være bekymret for, at de ikke kommer med. Og det er klart, at hvis vi bliver delt,
Så er der 2 ledere, der tager med den første, og så 2 ledere, der tager med den næste. Vi skal køre i bus i cirka 50 minutter. Og så kommer vi frem til Nikkaluokta. Det skulle være en relativt pæn tur, hvor vi kører her fra Kiruna. Og inden at vi forlader Kiruna, så synes jeg, det er vigtigt, at I lige noterer jer de omgivelser, I har. Fordi den 31. august, der står lidt mere derinde, og sikkert også lidt mere korrekt information, end jeg kan give. Den 31. august, så lukker man stationen og byen ned. Fordi man simpelthen har udnyttet råstofferne så voldsomt i den her by, så at man ikke længere kan bruge den. Og derfor flytter man simpelthen byen 3 km væk herfra. Om man tager nogle historiske bygninger og piller ned og genopfører, eller hvordan man præcis gør den, det skal jeg ikke kunne sige. Men meldingen er i hvert fald, at man flytter byen 3 km herfra. Hvorfor kan man ikke bruge bussen? Bare fordi man Det er jo fordi, man bryder råstoffer, der er råstoffer ned under os, så man vil simpelthen få udnyttet de råstoffer, der er maksimalt. Og hvis I kigger på den anden side af sporet, så kan man se bjerget, eller fjeldet, der er taget, og grundfjeldet, og så er der sådan taget i pandekagestykker, hvor man nærmest har taget lag på lag af, i takt med, at man har udnyttet. Og man har også gået relativt dybt. Jeg tror også, der er noget minedrift. Det er sådan nogle... først så når det lyser, så lukker det så... Håber jeg bare. Ej, 23, det tror jeg ikke, du havde det. Det havde været lidt uhyggeligt. Det er absolut måske... Ja, der var tæt. Jeg har fået sendt den fra min bedste farmer. De ved, hvad det er godt, at vi kunne lagt den hånd. Eller bare det? Så er vi sultne. Ja, vi er sultne. Det er Peter Myggens hjemsted, det her. Jeg tror engang, der sådan var langt op ad den der bakke, og hvis man vælger timen, så... Det er lidt langt. Og I smiler alle sammen. Er det bare fedt? Yeah! Yes! I er så super seje. Så det er en ære at følges med jer. Det bliver bare så godt. Ja, hvis jeg bare vil komme hjem til en anden rute. Så blev det lige pludselig varmt. Lidt. Ej, bare lige noget varmt. Nej, nemlig. Hvorfor er der ikke købt på skide? Fordi jeg spiste sådan der. Hvis der havde været fluer, så havde der været dobbelt så mange. Fluerne, de er jo over det hele. Sodavand. Er det hårdt? Nej, men det er godt med noget vand, når man er gået. Det er rigtigt. I hvert fald meget god idé. Du har allerede gået 5,6 km, er det ikke fantastisk? Jo, mega fantastisk. Så er der jo ikke så langt nu. Så er der 5,6 km mindre. Så er der, ja, det er rigtigt. Så er der kun 125 tilbage. Ja. Det tager vi lige i morgen eller et eller andet. Ja, det lyder som meget god hemmelighed. Hemmelighed? Tak. Kan du ikke fortælle en hemmelighed, Tobias? Ja, jeg fortæller en hemmelighed. Ja. I Norge. Det her det er bare Bornholm ind i Almindingen. Det er typisk Bornholm. Jeg tror, den er søgest om Bornholm. Jamen, vi er så nået ned til Søden, hvor vi skal med båden nu her kl. 14. Vi har lige købt billetter. Man kan ikke kalde det et fund for de penge, fordi at turen koster lidt over 3.000 kroner. Så jeg håber, vi kommer til nydeturen. Vi skal sejle i søen, der hedder Latviva, som er en sø, en gletsjersø oppe fra Kebnekaise, hvor den samler simpelthen vandet op. Så vi læner os tilbage og nyder simpelthen alle pengene. Turen for alle pengene. Godt, så skal vi have på rygsækken, og så går vi ombord.
gjorde lige så. Altså med al den her bagage, så synker vi. Vi sejler uden altså. Ja, det gjorde man i hvert fald. Op igen. Tapasani, jedlit nasi, lääken uliakas vaimo inkarama, juikas veel mun jeelõrõlõlõ. Jamen, det har været en fantastisk nat. Det er en fantastisk morgen.
Det er i dag den 4. juli. Det er sådan, så vi ligger her ved Kebnekaise fjeldstation. Og tanken efter plan A var, at vi skulle vandre op til Kebnekaise-toppen. Vi har vurderet ud fra det vejrudsigt og de meldinger, der har været, at det ikke vil være muligt at vandre helt derop. Samtidig så er de fysiske kræfter gør, at hvis vi skal disponere rigtigt, så vælger vi at rulle plan B ud. Og det vil sige, at vi bryder lejren op nu, og så går vi mod Singi. Det er en cirka 12 km tur, hvor vi skal gå ned langs et pas, og vi er alle sammen fortrøstningsfulde. Humøret er højt. Alle har spist dejlig varm havregrød. Opvasken er klaret, og vi mangler lige at putte det sidste ned i poserne, og så er vi faktisk klar til at gå. Og klokken den er 9:02:34, og planen var, at vi skulle gå herfra klokken 9. Et hurtigt bud det er, at vi går herfra cirka om 1,5 minut. Vi skal lige have pakket kameraet og et par enkelte andre ting ned. Fyldt vanddunken, og så vi... Og det står rum og Altså, hvad står den på? Jamen, i dag der skal vi have spaghetti bolognese. Ej, du skal. Eller jeg skal, fordi det er det, jeg har valgt. Altså, når jeg siger vi, så er det Liv. Liv skal også have, hørte jeg lige. Og der skal sådan en gang frysetøjet 250 gram, skal der simpelthen 800 ml vand i. Det er lidt voldsomt. Så jeg får lige produceret 1 kilo mad, varm mad, og hvis jeg kan huske det her rigtigt, så er spaghetti bolognesen i den grad en af mine yndlings. Jeg kan i hvert fald huske i morges, da jeg fandt den frem i rygsækken og lagde den ned i frokostposen, så var det simpelthen den, jeg tænkte, yes, i dag skal jeg have spaghetti bolognese. Og jeg har stort set glædet mig hele turen til at skulle have spaghetti bolognese. Sådan her med chili con carne. Men jeg har lidt en udfordring, for jeg mangler faktisk lige 1 deciliter vand. Det må lige finde ud af, så vi afbryder her.
frem i god tid. De røde krydser, Liv, det er den vej, vi skal gå i dag. Det er sneleden, vinterleden, det er vores vejen går. Den følger vi en del af vejen, og nogle gange så går vi fra den. Det er vigtigt, at I lige er opmærksom, fordi vi går nu ud på Kumsleden. Kumsleden er simpelthen en 400 km lang sti, der går hele vejen ned fra Pokkerland, den vej, og så op til Abisko, hvor den slutter. Vi skal gå 12 km i dag. Det er lidt mindre end i går. Terrænmæssigt så er det sådan stort set det samme. Lidt op og ned hele tiden. Bakket, stenet terræn, som fjeldet nogle gange er. Og vi kommer til at skulle passere umiddelbart 2-3 større bakkeområder. Ebbe. Så tænkte jeg sådan lidt, skal vi nu høre historier igen? Bare vent. Fra de gode gamle dage. Fra de gode gamle dage, dengang jeg var knægt. Den var meget sød. Ja. Hvis det er, I ikke går hurtigere i morgen, når vi skal op ad bakken, ved I hvordan jeg så gør det? Så går jeg bagved, og så fortæller jeg historier, så skal jeg nok drive jer frem. Så tror jeg, vi alle sammen vi løber ud ad bakken. Så når vi sådan ser i morgen, at der er nogen, der kommer sådan her, så tænker nej, nu er Ebbe gået i gang med hans historie. Og jeg prøvede med Valdemar. På et tidspunkt, hvor jeg lettede mig. Så kom han med det samme pludselig overhalet. Det kunne du godt have sagt, altså. Var han pludselig. Hvor mange har du, Simon? Den her arm, der har jeg bare, jeg har ikke taget den arm, men den her arm, der har jeg ved 34, tror jeg. 34? Ja, svenske myg. Ja, og det er stor myg. Og det er kun på armen, eller hvad? Ja, det meste. Jeg tror, jeg har få på tæerne, men det er kun på armene, ja. Og myggespray, det er ikke noget, du bruger? Jeg startede, men nu gad jeg faktisk ikke mere. Nu synes jeg, altså en fra eller til, det hjælper ikke, så... Det vil sige, at... Okay, og stridkaster. Og vi skal plade der, ud i sådan noget, sådan en koldt noget. Ja. Så det vil sige, at vi kommer endnu senere, og så skal vi i koldt vand, og der er faktisk ikke noget for en varm. Så skal der sauna. Hvis man kan komme koldt vand, og så sauna. Så er det godt. Håber man, der sauna i morgen. Ja, det tror jeg faktisk, der. Så vil jeg gerne i koldt vand. Det er meget jævnt. Og så går den nedad, men... Altså, vi har købt den. Ja. Og du har købt en bil derovre. Der er ikke sådan biler herovre. Godmorgen. Det kan man tydeligt se. Det er med at have godt for handsker så tæt på. Ja, det har han lært sig. Tager du lige om lidt, ikke? Eller det er koldt her, og derovre er det lidt varmere. Vi skal i dag, lørdag, gå over Choctapasset op til Choctastugan. Og det er den tredje sidste store udfordring. Den tredje sidste store udfordring består i, at vi skal gå blokmark, og vi skal gå op. En af de andre ting, der betyder, når man går blokmark, det er, at man ikke kan hvile. Og blokmark er der som udgangspunkt ikke noget vand. Det vil sige, når vi går ud og kan se blokmarken, og nu begynder vi, så fylder man altså sin vanddunk med vand. Nej, det tror jeg ikke alligevel ikke helt. Det er jo også, du skal også tænke på morgenmad. Kom igen. Men det er det der med, at det kører lidt rundt, skyerne kører lidt rundt på en herring.
Det står, ja, det må du godt. Det er dem, de har diamond arm. Mor, jeg vil kommer ind, mamma. Jeg fjerner diamond. Gruppen filmer os hvide. Ja, kommer til at finde diamond. Vi er så friske. Ja, så friske. Jeg sover næsten, mand. Så friske. Så friske. Nu kommer jeg ikke op igen. Ja, chokolade er altid godt. I skal have nogle ekstra kilo. I tager vores den. Nå, jeg fik ret meget faktisk. Hvad står menuen på? Jeg skal... Hvad står menuen på? Rismør, oksekød i paprikasauce. Kyllingegej. Hvad med? Spaghetti bolognese. Det smager godt. Det tror jeg gerne. Det håber jeg. Hvad står menuen på? Min menu står på noget spaghetti bolognese. Ja. Min det er hot. Stuning, kartoffelstuning. Kartoffelstuning. Og spaghetti bolognese. Spaghetti bolognese. Og mit det er bøf stroganoff. Jeg stod lige bare til 16 og spaghetti bolognese. Ja, den er også god. Ja, jeg glæder mig til Du har haft. Hvad står menuen på herovre? Jeg skal have... Hvad fanden hedder det? Bøfstrukker? Ja. Kyllingegryde. Spaghetti bolognese. Ja. Ikke på stadig vand, ja. Ja. Hvad står menuen på herovre? 2 gange kyllingegryde. Ris med oksekød. Paprikasauce. Lækkert. Og I ved før koge jeres første portion? Ja. Velkommen. Tak. Vi står nu her ved Chokcha-passet. Det er i dag lørdag, og vi har lige fået fortalt af en guide, at de her sten, der er, de har simpelthen et bestemt sølvglimmer i sig. Og når vi kommer op på toppen, og solen stadig skinner, så har vi simpelthen muligheden for at se noget, der minder om et sølvvandfald, som skulle være noget af det smukkeste og det mest kendte, hvis vi ser bort fra Lapporten. Så vi glæder os meget til at komme lidt højere op. Lige nu så skal vi til at stige en 300 højdemeter, så foran os ligger der en lidt spændende tur, men også lidt en drøg tur. Vi tager den så i flere bidder. 10-4, Roger over. Jeg tror, den kommer derovre fra. Men det er underligt. Hvad er de andre, der står omme bag? Er den ikke her? Den kommer. Kan du ikke fange den og ride på den? Jeg ved ikke. Betyder det, at vi skal komme herop? Det var så langt ned, men Jeg synes bare, at det er super sejt. ja, der hvor vi var i nat. Eller tror du, det er helt tilbage i Sigge? Ja, fordi det var bag, ikke også? Derovre. Ja, man kan ikke fokusere direkte på en sten. Jeg har svært bare derovre. Det er den store sten. Men skylder kan man sagtens fokusere på.
De er langt længere væk. Jeg synes, det er vandet bobler, det her. Der er noget, der kommer op. Det der, hvor der ligner sådan noget olie. Det var en stund. Langt ud. 1 gram, og der er unødvendigt. Det er bare strikke gør. Hold din arv. Bøtte. Du kan godt få det der vin. Hvor er det? Ej, jeg er fint med det. Godmorgen, Tina. Godmorgen. Hvad laver du her klokken 7? Vi skal ud og lave morgenmad. Ja, klokken er faktisk mere end 7. Ja, klokken er faktisk 7:15, og vi har søndag den 7. i dag. Og som du selv siger, plejer vi faktisk op klokken 7 for at skal pakke sammen og så have morgenmad. Og plejer at være klar til at gå klokken 9. Men jeg ved ikke rigtigt, om I kan høre det, men det trommer noget på teltet i dag. Så det regner faktisk, og det blæser en del. Så lige nu ligger vi og venter på tørvejr. Og som I kan se, så er det ikke lige den normale vært, der står foran kameraet, fordi han er lidt bange for at krympe i regnvejr, så han ligger hen i sit telt og venter på tørvejr. Så må jeg jo lige træde til. Ja, det takker jeg for. Så vi håber, at det snart stiller af, så vi kan komme afsted, komme videre. I dag der skal det gå ned ad bakke, 13 kilometer. Så heldigvis er der ikke så lange ture, så man kan sige, at det er okay, at vi ligger lidt længe i dag. Billedet her. Fordi det er sådan små rød af. Jamen, vi tjekker lige vejrudsigten her den 8. juli. Det er sådan så, at vi skal i dag ud på vores længste tur. Vi skal ud og gå knap 22 km. Derfor har vi besluttet at dele ruten op i 3 dele. Det vil sige, at vi spiser både frokost og aftensmad på turen. Og så tager vi formentlig noget chokolademus, når vi kommer frem i lejren, inden vi går i poserne. Vejret kunne have været bedre. Det er noget gråt. Vi har lige noteret os, at regnen faktisk er holdt op efter næsten 12-14 timers konstant regnvejr og en meget kraftig blæst. Vi har vinden i ryggen, og vi er rimelig fortrøstningsfulde efter vi har sovet i hytte i nat. Så vi ser frem til vores
turen ned til Abiskujara her fra Alusjara, og undervejs så skal vi se nogle dyr, der er nymærket. Det er sådan så i går aftes, så blev alle kaldene, ringkaldene, de blev mærket for første gang på hvilke ejere de har, og de er nu blevet sluppet fri ude i naturen, og de skulle meget gerne krydse vores sti, så vi har en forventning om at se rigtig, rigtig mange dyr i løbet af dagen, og det er selvfølgelig med til at holde humøret rigtig højt. Tak for det. Den er lang. Jeg sagde, hun også kom. Jeg er jo en gammel mand og bruger lang tid på at restituere. Sikkert, men Kenneth har lovet, han holder sig vågen til klokken. Altså vi startede rygsæk, og så sender man først. Og så kører de ned igen. Amalie, så kører de ned igen. Det kan vi så også finde ud af. Ja, det lyder som en god idé. Jeg har I erfaringer med, så det må I så lige fortælle os, når vi kommer, ikke? Men hvis vi lige tager udfordringen først, det er at cirka 2/3 op kører vi med skilift. Så det er den sidste bid, går vi selv. Er det hårdt? Det kan vi godt klare. Var det i morgen? Altså, var det i morgen? Julle er højere end det der. Ja. Det tager vi snit. Ja, det er bare sådan en lille, det er en peanut-æble, det der. Nu er det der. Jamen, det er så blevet den 9. juli. Vi sidder her i Abiskujara, eller Abiskujara. Og vi skal i dag ud og gå 13 km. Det har tidsregnet siden klokken 4 i nat. Lige nu så er det regnen stoppet, men da det havde regnet lidt over vores normale stå-op-tid klokken 7, så valgte vi at gå i tørvejr. Da klokken var 7:30, så fik spejderne besked på, at de skulle pakke deres rygsæk og så kravle indenfor i den her meget lækre opholdsrum, hvor vi også var for 3 år siden med troppen. Så vi har lige lavet instant havregrød, mysli, og en enkelt har fået risengrød. Og der er et par enkelte ledere, der har fået kaffe til morgenmaden. Super dejligt. Og alle er ved at være færdige, og klokken den er cirka 9:10. Og det vil sige, at vi går om omkring 20 minutter.
Jeg skal med til broen igen. Vil du gå på? Ja. Jeg falder virkelig ikke fast. Der er ikke noget konkurrence i leje. Det er bare en sangleje. Go, go, go! Go, go, go! Jeg har allerede hjælpet. Go, go! Abisko, Abisko, go, go, go! Abisko, Abisko, go, go, go! Abisko, Abisko, go, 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 go! Abisko! Pigen kommer til at sidde sådan her. Nej. Er der nogen, der har set Ebbe skrue? Hvad er lige med at gå med slømmer? Yes, sir. Jo, nu skal vi sidde herinde. Jeg er rigtig mad. Abisko, I har nu klaret kungsletten rigtig flot. Tak. Skål. Smager godt, ikke? Distraherende, når du filmer. Det er næst sidste dag i Lapland. I morgen der skal vi hjem med toget, så om små 26-27 timer så sidder vi i toget og kan slænge benene op efter en velfortjent og succesfuld tur her i Lapland. Turen op nu her, hvis vi skruer kameraet op imod liften, så har vi Njula lige foran os. Og Njula er en af de top, som vi så kommer til at bestige og skal helt op i toppene, op og røre det her topmærke, som det hedder, hvor der ligger en lille dagbog. Så det glæder vi os rigtig meget til. Hej Rum! Det er så farligt, det her. Det er dig, hvad så? Hvad
det. Jeg vil næsten ikke give mig at komme ham lidt derovre. Det er også okay. Ej, jeg har lidt ondt af Jesper. Hvor står vi i kø? Står I i kø? En varm kop kakao. En varm kop med kakao i. En varm kop kakao. Og nu er vi blevet rigtig turister, jo. Det er der, hvor vi var sidst, ikke? Vi skal overnatte i dag. Ja, cirka. Ja. Jeg tror, det er meget dreng. Det synes jeg godt. Går bare den modsatte vej. Det er det vej. Hvilket åbenbart ikke er toppen. Det der er ikke toppen. Nej, det er det. Herfra kan vi se toppen, tror jeg. Men jeg tror, vi er 2/3 det deroppe. Ej, Ebbe. Spørgsmålet var, om du træner mad her. Hej. Jamen det er så nu gået ind og blevet torsdag den 11. juli. Er vejret lidt imod os. Det er omkring 4-5 grader, og det blæser en pelikan. Og vi stod op her i morges til regnvejr efter konstant nedstrømning. Vinden gør så, at teltene forhåbentlig tørrer, inden vi skal pakke sammen, og vi skal med tog kl. 10. Det vil sige, det er en halv times tid. Så er teltene pakket sammen, og så går vi ned mod Fjeldhotellet, hvor vi skal sidde og afvente, at vi skal med toget kl. 14. Ja, i løbet af 10 dage. Please sig mig, du har den første til mere gange. Hvorfor skal du det? Jeg vil også meget, eller nej. Du nævner! Jakob! Du er med bitch! Jakob! Du er med tasken! Men nu godt bitten. Ja, og vi er så nu kommet til Ystad. Klokken den er 16:30, og vi er simpelthen kommet før tiden. Og hernede på havnen, der stod bitten så med kaffekage. Og det var simpelthen, spejderne havde jo drømt om, at når de kom til Bornholm, så fik de kaffekage. Men den blev trykket lidt yderligere, så bitten tog simpelthen færgen over her til Ystad og havde lavet kaffekage, så man ikke skulle stå nede på havnen og have en konflikt mellem kaffekage og forældre ved hjemkomst. Så de er jo super glade for, at vi har lige inde og købe lidt kaffe og nogle koldkugler til ungerne. Så vi føler næsten, vi er kommet hjem med Willem, eller Leonor og Christina i baggrunden, som sejler herude af havnen. Så det kan ikke være bedre. Vejret nede i Sydsverige er noget bedre, end det har været nordpå. Der er stort set ikke nogen skyer at se. Der er omkring 24-25 grader, og så det er fra den ene yderlighed til den anden. Så vi er kommet fra vinter til sommer inden for cirka et døgns tid. Så ja, men det bliver nok den sidste lille video input her fra Sverige. Men efter en dejlig tur, vejret kunne have været bedre, ellers så synes jeg simpelthen, at turen har været vellykket fra start til slut. Så det er en stolt tropleder og nogle
stolte tropassistenter, der nu kan sige, at vi har simpelthen gennemført det, vi satte os for. Så fedt. 10 for Roger over. Der er opsat 4 timer, 4 timer,